man skal lære sin hest at spille bold, er det første, man skal lære den bare at røre bolden. Og for at være sikker på, at hesten rører bolden, så plejer jeg at løfte den op, så den er ud for dens hoved. Og i det hesten så enten tilfældigt eller med vilje rører bolden, så roser jeg. Kom ret. Dygtig! Når hesten kan røre bolden, når den er oppe i luften, så plejer jeg at sænke den længere mod jorden, for at til sidst at lægge den på jorden og bede dem røre den. Dygtig! Når hesten kan røre bolden, når den ligger på jorden af, så skal vi bede om noget bevægelse, og det gør vi ved, at vi roser først hesten, når den bevæger bolden, enten med at bide i den, skubbe til den lidt, eller et eller andet. Okay, skal du gøre det? Skub. Ligger på. Dygtig! Når hesten så kan det, så skal vi rose den, hver gang den skubber i den rigtige retning, det vil sige fremad. Og hvis man har en hest, der kun skubber ind imod en selv, så er det en idé at holde bolden oppe og simpelthen holde fast i bolden. Og når hesten så rører bolden, så kaster den ligesom i den retning, vi vil have, nemlig fremad. Fordi så forstår hesten til sidst, at det er den retning, så vi slipper kun, når hesten skubber i den retning, vi ønsker. Når hesten så kan det, så er det bare at stille sig på den anden side af bolden og spille bold. Simpelthen. Ja, dygtig. Kom igen. Dygtig.